Og for den ekstra damage. Bare for at penetrere den, sagde så. Nå, men hvad så YouTube? Rigtig hyggeligt ting i det hørte. Men det må jeg fandme undskylde, men vi spillede i Terminal game, hold kæft mand. The rage is real, as alle, eller os begge. Det var seriøst forfærdeligt. Der var bare en, der gik rundt med famas konstance, man, og bare knippede os lige analgangen, ja. First blood! Gerede. Go fuck yourself, fucking bøssekale. Jeg blev fucking hissig. Hvad ved du? Jeg snakker pænt. Jamen, hvad fuck er jeg siger? You block me on your cell phone. Tak fordi du fik det til at stå op. Det var en rigtig dejlig ting du lige gjorde, yes. Oh damn. Så det er en ting jeg ikke kan lide. Skal vi tage lige af? Jamen jeg kører bare helt ud i kanten af banen. Der var konten. Vi kan nok ikke ret mange i det her game. Prøv at ikke mærke, hvem vi egentlig spiller med. Hvem vi har på vores hold. Instable, ham der vi spillede med i sidste game. Jeg skal væk herfra, jeg skal væk herfra, jeg skal væk herfra, jeg er i 130. Har du AC-1 færdig? Ja. Sådan, over ved A, der er en hel masse. Nico lige der, tag ham. Sådan. The nuke is called, the nuke is called. Nico, the nuke is called. Fanden er kontene, de derovre. Det var close, Nico. Ja. Du må gerne komme her og beskytte mig, hvis du kan. Kommer. Fuck de positioner, mand. Nico, du kan godt. Lad være med at pick for hårdt. Lad være med at køre for aggressivt, okay? Det er fandme okay, jeg troede det var en enemy. Fuck. Jeg ikke fik ham der. Hold om bagved. Kommer I derover eller hvad? Jeg kan ikke se en skid på thermal. Jeg fik chok. Sådan. Nico, den er så... 2 kills. Er du klar? Nico, du caller den her. Hvor fanden er det? Hvor fanden er det? Ja, det er i tvivl også. Jeg går ud, Nico. Jeg risker. Ja. Bare ned og nikke Thermal, man. De derovre. Helt ned bagerst, Nico. Helt ned bagerst. Ja, jo. Altså hvor nede bagerst? Altså ned til venstre bagerst, eller op til højre, eller hvad? Bagerst. De kommer herovre fra CA.
Lad mig tage dem, lad mig tage dem. Når de kommer. De tager sen, og så kommer de herover. Du holder mig bare derovre fra. Kom. Døde du? Nej. Han er herovre, eller hvad? Helt herovre, Nico. Ja, hvor er det vigtigt! Åh, la. Nico, bare spam chat. La. Åh, første nuke, mens jeg håndbandet. Åh, la. Hvor er det vigtigt, du, da jeg fik det på optagning. GG. Guys, GG. GG. Hvor er det GG, man. Første nuke, imens jeg håndbandet. GVP. Åh. Elsker det her. GG.